hvis du sidder herhen og smider tøjet, så vil jeg selv lige fortælle jer en ting. Her kommer der en mand, der er malet over hele kroppen. Mandens navn er Ravno, og igennem nogle år, der har han faktisk gået og arbejdet på sin krop. Ikke sig selv, men han har sådan set været hos en tatovør. Sådan en, vi lige har set, og fået tatoveret sig selv over hele kroppen. Hvad siger I til det? Det er klart! Hvad for noget? må jeg så bare lige høre, hvad siger Kim? Hvad er din kommentar her? Synes du, det er flot? Hvorfor? Kunne du tænke dig at gøre det en gang? Det er jo ikke kun fordi man har det i dag, fordi det er fastelavn. Hvad siger du? Hvad siger du? Jeg synes, det er grimt. Hvorfor? Fordi der er altid noget der på. Han er fuldstændig, han har en lille gave med. Har I set det? Her står en splitter nøgen mand. Hvad siger I? Værsgo, ved du, vi rydder lige her. Og så værsgo, så sid ned her. Og så er der klar. Jeg vil sige, er I glade? Må jeg så lige høre, hvorfor gør man sådan der med sig selv? Altså, jeg har altid haft lyst til at blive tatoveret, Ja. siden jeg var ung, har jeg sagt. Og så her for et par år siden, så startede jeg. Hvordan startede det så? Hvad var det første, du fik lavet? Altså, jeg var ikke sikker på, hvad det var, jeg ville have lavet. Men så mødte jeg en mand, der hed Erik Reime, med fra Kunsten på kroppen. Ja. Og det er hans stil, det mørke her. Ja, fordi der er jo ikke, altså nu har jeg jo selv en meget, meget stor, heftig en her. Ja, det kan jeg se. Det er jo nærmest et blåt mærke, jo. Der er jo farver og sådan noget på, ikke? Ja. Altså, men det har du ikke meget af. Nej, jeg har kun den her med farver på. Okay, hvad er det? Altså, det der, den er jo slet ikke farvet indeni. Den er ikke færdig nu. Den er lige blevet tegnet op i forrige uge. Okay. Og den skal farves på onsdag, altså i næste uge. Så er der bestilt tid til det? Ja. Men nu hørte vi lige ham, tatovøren, han sagde, at det gør ondt på den måde, at det føles som om, at man har slukket en cigaret, og så den svine, der er bagefter. Ja. Altså sådan en brandsvine. Ja, eller ligesom man bliver nede med fingrene. Jamen, hvordan vil du sige? Altså, gør det ikke ondt? Det gør ondt. Det gør ondt, ligesom man bliver nede med neglene. Hvad tænker du så på der i det sekund der, hvor hvorfor gør jeg det her? Hvorfor gør jeg det her? Nej, altså smerten er jo nødvendig for at blive tatoveret. Man kan ikke blive stukket med nål, uden det gør ondt, jo. Nej. Altså, så det er bare en del af det. Altså, jeg vil sige, det er ligesom, når kvinder føder børn, det gør ondt, ikke? Altså, sådan er det. Og hvad så, når du har fået farvelagt den der indvendige der? Altså dragen, der bider i halen? Ja. Der er 2 drager faktisk, der er sno ind i hinanden. Okay. Når du har fået farvelagt den, ligesom den derovre, er du så færdig? Så er jeg færdig, ja. Okay. Ja. Og kan der så ske det om et år eller om 1,5 år, du tænker, der skal lige lidt mere? Nej, det tror jeg ikke. Altså, jeg har besluttet mig for det, så nu er jeg færdig. Hvad siger pigerne så? For de kan jo ikke se det. I kunne jo ikke se det. Du er faktisk næsten en af de 3 eneste, der ikke blev gættet på. Ja. Men hvad siger folk, når du... altså lad os sige, det bliver varmt, når du står... Fordi hvis du har t-shirt på, kan man jo stadigvæk... Jo, man kan lige se lidt der. Man kan lige skimte den der, ja. Men hvad siger folk, når du tager på stranden, og de siger, hov? De kigger jo selvfølgelig, det er klart. Altså, det er jo ikke alle, der er mange, der er tatoveret, men der er ikke ret mange, der er tatoveret så meget, som jeg er. Nej. Så de kigger, det er klart. Og mange kommer ind og spørger, hvor jeg har fået det lavet henne, om det gør ondt og sådan ting. Ja. Hvad vil jeg lige spørge om, du har i chancen? Okay, hvad siger du, Kim L. her dernede, soldat? Hvordan er det at gå derind? Og sådan med tanken om de skal... der er nogen, der kigger sådan, ej, han er dum eller sådan noget. Altså det er jeg ligeglad med. Jeg er enormt stolt af mine tatoveringer, fordi og det blev en del af mig nu, og det er en del af min krop. Og jeg er enormt stolt af at vise den frem. Det er også derfor, jeg kommer her og viser den for jer. Og jeg vil ikke være bange for at vise mine tatoveringer nogen som helst steder. Overhovedet ikke. Hvad siger du bagved? Gør det ikke mere ondt at blive farvet end det andet der? Jo, det gør det faktisk. Hvorfor? Altså kroppen der er forskellige punkter på kroppen, hvor det gør mere eller mindre. Hvor gør det mest ondt på kroppen? Det gør det de steder, hvor det er tyndt, nede ved knæene, huden her, og på ballerne selvfølgelig. Det vil I sikkert, hvis I har fået en bag i, ikke? Må vi se numsen igen? Ja, det må jeg gerne. Hvorfor siger I ad? Hvad siger Lone? Hvor meget har det kostet i alt, altså det hele? Jeg tror, jeg har betalt den 17-18.000 for det. Men man skal jo tænke på, at jeg skal kun betale for det én gang, og så holder det resten af mit liv. Ikke? Men gør det? Det gør det, ja. Det flyder selvfølgelig en lille smule ud. Stregerne er ikke lige så skarpe, når vi bliver gamle, men vi bliver jo også rynket, og huden falder lidt sammen, når vi bliver gamle, så det gør tatoveringerne også. Hvad siger Minnie Maus? Jeg har ikke nogen, jeg bedst kan lide, vil jeg sige. Altså, jeg er enormt glad for dem alle sammen. Ja.
Men det er jo næsten om, det sidder sammen i et mønster, ikke? Altså, det er jo lavet, så det matcher. Det er jo nordisk mønster. Altså, det er på grund af, eller jeg er enormt stolt af, at jeg er dansker og kommer fra Norden. Ja. Så derfor det vil jeg gerne vise. Og alt det her, det er faktisk nordisk stil. Altså, hvordan? Dragehoved og sådan noget. Sådan en ældgammel vikingagtigt. Ja, det er det. Noget af det, der er ældre. Ja. Det er op til 6.000 år gamle helleristninger, som der er nogle mennesker, der har siddet og banket ned i nogle klipper for 5-6.000 år siden. Okay, og så tatovøren Erik, så har han så set det et sted og kopieret det på din krop. Har du selv valgt det? Ja, det har jeg. Ja. Altså, jeg har selv valgt det ud fra, at jeg vil have det på bukser, det sagde jeg til Erik. Og så må han nogenlunde konstruere det, som det passede ham. Og så har vi så snakket om det hen ad vejen, ikke? Og det er så ham, der sådan stort set har konstrueret det. Men har du tænkt over, hvad du vil gøre, hvis du fortrød lidt? Jeg fortryder det ikke, aldrig. Hvad hvis der kommer en og siger, jeg vil kun giftes med dig? Jamen, så er hun ikke god nok. Nå. Det er helt sikkert. Hvad spørger Søren om? Altså, når man skal have det af, så bliver man det hele rød, gør man ikke? Når man skal have det af? Det kan aldrig komme af. Aldrig nogensinde. Jo, det kan så. Det har jeg set fjernsyn. Også jeg. Det kan det godt, men det koster meget, meget mere, end det koster at få det lavet. Og man vil altid kunne se, at der har været farve på. Så selvom man får det fjernet, vil man altid kunne se, at der har været noget. Hvad siger Daniel? Hvad fik han først? Jeg fik den her først. Den røde? Den røde, det er et karate-symbol, fordi jeg dyrker karate. Da det blev en del af mit liv, så ville jeg meget gerne have det på min krop, og det var min første tatovering. Så. Mads? Har det hunket hullet på ballerne? En gang til. Ballerne? Hvad med dem? Har det hunket hullet der? Jo, det gør det. Det gør meget ondt at få dem på ballerne. Hvor? Det er svært at sige jo, fordi nogen synes, det gør meget, og nogen synes ikke, det gør så meget ondt. Jeg synes, det gør meget ondt på ballerne. Jeg synes, det er fascinerende. Jeg vil gerne lige bede dig om at stille dig op en gang til at dreje rundt. Okay. For nu skal vi nyde synet. For et lille øjeblik, der tager du bukser på. Og så vil jeg så sige, at pigerne kan få lov til at kigge mere bagefter, hvis de har lyst. Eller også så kan vi simpelthen sige, her nu, der er det på tide at vælge en. Gad vide, om han er tatoveret. Tror I, han er det? Ja. Hvis han var, så ville han være tatoveret med 2 selvlysende gule øjne. Han har en kappe på ryggen. Er der nogen, der ved, hvem han er?